frokosten, og derefter så bliver der lige en lille pause, så vi kan få lagt make-up'en, og så fortsætter vi med, at Dan går i gang med at snakke. Men ellers velkommen her. Ja, men jeg vil også gerne byde jer velkommen. Mogens er som en af mine legekammerater fra Litauen. Din årstalsfornemmelse er måske ikke helt korrekt, og det er også ligegyldigt. Jeg kom derover i 1991. Uffes indsats, det var i 1990. Du var en af mine tidlige legekammerater. Vi gjorde, hvad vi kunne for at introducere dansk, skandinavisk, europæisk erhvervsliv i Litauen. Og L.M. Eriksen, som du var direktør for dengang, var et villigt offer. De lokaler, I er her i dag, jeg vil ikke sige, at de er historiske, men vi har noget, som vi kalder ambassadørkredsen. Det er en kreds af ambassadører, som er tidligere repræsentationschefer, ikke? Altså tidligere ambassadører i fremmede lande, som mødes her en gang eller to om måneden. Har forskellige inviterede gæster på besøg, stiller frække spørgsmål og har det jo godt med hinanden. Det var også i det her lokale, at det efterhånden meget kendte brev til den tidligere statsminister blev skrevet omkring Muhammed-tegningen. Ikke fordi, at vi havde nogen holdning til Muhammed-tegningerne, men vi havde en holdning til det diplomatiske håndværk. Jeg har været ambassadør i 17 lande, det kan vi komme tilbage til på et senere tidspunkt. Men vi får og fik altid, jeg vil ikke kalde det ubehagelige, men altså instruktioner, som ikke nødvendigvis kunne udføres ved at man gik op til en fuldmægtig i Sundhedsministeriet eller whatever. Du var mange gange nødt til at få fat på en emir Kuwait eller en regeringschef i Polen eller whatever. Og derfor forsøgte vi at bibringe Anders Fogh et budskab, at det handler altså om diplomatisk håndværk, også at modtage fremmede ambassadører. Og det var det her lokale, at det brev, det blev skrevet. Nu skal jeg ikke holde tale nu, ikke? Men jeg vil prøve, når vi har spist og rullet af bordet, og give lidt indtryk af, hvad det er at være ambassadør, og hvilke udfordringer man har været udsat for gennem tiden. Nu tager jeg kniv og gaffel i hånden, ikke? Og så går vi i gang. Jeg er blevet velkommen, så er Mogens en af mine legekammerater fra Litauen, og han var egentlig til mig her for en måneds tid siden og spurgte om jeg ville underholde, gerne vil gøre det til jer. Jeg taler ikke med manuskript, men altså temaet, det er jo ikke så, hvad er det for nogle oplevelser, man har som ambassadør? Nu nævnte jeg, at lokalet her havde været ramme om at skrive brev til den tidligere statsminister. Vi oplever mange ting. Sammen med en af mine kollegaer, senere direktør for Udenrigsministeriet, havde sagt, det kunne da ikke så være meget sjovt at slutte sin karriere med at være ambassadør i et baltiske lande. Og det var fuldkommen utopisk, ikke? Altså, skulle det virkelig være selvstændigt? Svaret er ja, svaret er nej. Der har jeg altid både i Litauen, Vestland og Estland været en lommer af befolkningen, og måske specielt i Litauen, en bevægelse for at genskabe uafhængigheden, som hvor håbet blev vagt, da Gorbatjov han blev formand for kommunistpartiet i Rusland. Gorbatjov, han er der er et billede af ham i de vestlige medier, som er helt forskelligt fra det billede, man har af ham
både i Rusland og i Baltikum. Han ville gerne reformere Sovjetregimet, men havde ikke for meget forstand på det. Han ville gerne holde sammen på Sovjetregimet, men evnede det ikke. Og på trods af den der menneskelige profil, som han har, så havde en vis rolle i det her spil. Vi anerkendte ikke de baltiske landes uafhængighed. Vi genoprettede de diplomatiske forbindelser med, fordi vi havde accepteret, i modsætning til Sverige og Finland, at de var blevet annekteret af Sovjet. Og jeg havde så glæde af at være den første danske ambassadør derovre. Og jeg vil sige, hvis jeg, da jeg mødte den daværende præsident Landsbergis, havde sagt til ham, at de baltiske lande blev medlem af NATO og Litauen inden for 10 år, så ville folk have sagt, okay, det var jeg måske også. Men de første ambassadører i de 3 lande, det var i sig mere universitetsprofessorer, end de var traditionelle ambassadører. Vi prøvede at opdrage dem i, hvad er Bruxelles, hvad er NATO, hvad er EU,